det gik også fint nok. Men så, det var så varmt inde i bilen. Og det kunne jeg ikke rigtig forstå. Og så var mor, så sagde hun kom til at røre i bunden. Så sagde hun, der er så varmt, det er sådan, hun kunne det ikke vel. Det var så fordi, det var lige inde midt under. At udstanden, der var stykke, så er udstanden, så var den ikke godt. Og i bunden af bilen, der lige der imellem os, hvor vi sad der, ikke også? Og det var sat som radiator. Det var derfor, det var så varmt, ikke? Det var pisse farligt. Ja, så kom der sådan en stor resteplads tankstation, så må vi hellere stoppe her. Og så kørte vi ind, og så koblede vi campingvognen fra og parkerede den ind. Fordi at vi skulle have fundet ud af et eller andet med den bil. Ja. Og vi havde fundet ud af, at man kunne komme fra den resteplads af en vej. Så fik jeg da mig spurgt efter ind på tanken om med hensyn til et værksted. Der var så et lignende i en by, der var ikke et par kilometer dernede. Så det blev så enige om, at så dagen efter, så skulle jeg køre ned på værkstedet, når vi havde fået vores morgenkaffe, og så mor, så kunne hun så lige vaske op og rykke til side, og så skulle jeg køre derned. Og det gjorde jeg også. Og der var saben, det var hurtigt, der kom en. Der blev vist ind på kontoret, ikke også, og så var der en dame, så skrev hun, så skulle hun have min registreringsattest. Der forklarede han, hvad der var galt, og så skrev hun noget ned på en seddel, og så fik jeg den i hånden, og så kunne jeg gå ud på værkstedet til værkføreren. Og så ville jeg have min registreringsattest med mig. Nej, den fik jeg nu, når jeg kom betale regningen. Nå. Og det er jo ikke noget, det spekulerer man jo ikke på. Fordi selvfølgelig vil man jo betale regningen. Men jeg kan jo godt se bagefter, at de kender jo ikke de personer, der lige pludselig kommer. Og når værkstedet ligger derovre og kontoret her, ikke også, jamen, så kunne de bare køre. Nå, jamen, det var fint. Så gik jeg over. Der kom med det samme værkfører. Han var et kortbog, så der var godt ved. Og han lignede sgu ikke en mekaniker. Men med det samme, han fik papirer der, ikke også. Og så han bilen, og så sagde jeg, det ser jeg her. Så gav han sedlen til en, ikke også, og han sprang ind i en bil med det samme, og så ham ud af indkørselen, og en anden en tog bilen og kørte ind, ikke, og op på liften, og der var jeg ikke uden øjeblik, så var jeg lød på det hele, så var det afmonteret, og så kom der en anden bil jo hjem igen, ikke, og så han havde en ny. Lød på det, og det hele med, så blev den sat på. Det var det ikke engang en time. Så var bilen færdig. Det er bare tysk rundhed. Ja, og så kostede det ikke uden det halve af det ville have kostet herhjemme. Jeg kan ikke huske det. Men det var altså ikke uden halvdelen af det ville have kostet herhjemme for at få lavet. Og så skulle jeg bare gå ind på kontoret, og så betalte så fik jeg min registreringsattest tilbage. Og så kørte jeg op, og der for jeg huske, mor, hun sagde med sammen, dengang jeg kom. Så sagde hun, nå, fik du jo slet ikke lavet? Fordi det var gået så stærkt, hun var dårligt nok, når hun færdig med at rykke til side. Så sagde jeg, jo, det er jo, og sagde, så blev hun helt. Så ja, fordi hun stod i det, sagde at den lige snart, og hun ved ikke også, hun var så bange for at være nu. Så lige ved siden af, hvor vi sad, så det var... Så I blev underholdt? Ja, det var vældig hyggeligt. Og så kom vi hen til det tidspunkt, hvor vi skulle se Midnadssolen. Og så kom der havhus. Havhus, ja. Tog. Så kunne du ikke se den? Så kunne I ikke se den? Jeg kunne overhovedet ikke se solen. Ja, det blev et stort tog det hele. Så det så vi ikke. Så har jeg kørt 4.000 km for at se ham? Ja, men vi så den jo så, der hvor vi lå på campingpladsen, ikke også? Det var så ikke. Men det var faktisk, når man stod og kiggede, så kunne vi stå på vores campingplads og kigge op
på Nordkap Center. Ja. Det lå lige over på den anden side af en lille indfjord. Ja. Men vi kunne faktisk se mere på campingpladsen, end vi kunne deroppe. Nå. Så der oplevede vi så på campingpladsen. Og ikke mindst, da vi kørte hjem, vi lå ude i bjergen ude ved Hammerfest. Der sad vi ude. Der var det så godt at være, hvis vi lå højt op på en lille restplads. Og så var der en stor fjord igen, og det vand, det var når vi kiggede, det var sådan helt grøn, mørkegrøn. Over på den anden side af fjorden, der var en bjergkæde med sne på toppen. Mm. Og der sad vi ude der om aftenen ved 12-tiden, bare lige i et par kort bukser. Ja. Og sad og så, for det var solen, den gik derovre ved de sneklædte bjerge. Mm. Det har været flot, hva'? Ja, og der sad vi ude til klokken, der var 1:30 om natten, og sad og så på solen, at den skred derovre, ikke også? Men dengang klokken var over 12, ikke også? Der var solen jo ovenover. Det er en fuld størrelse for det hele. Ja. Og dengang vi så kom lidt senere hen, ikke også? Der gik den opad. Så der så vi solen. Den var ikke nede. Vi så ned på den nederste, og så den opad igen. Sidde der i fuld sol, døgnet rundt. Det var fantastisk. Men det var det sværeste, var jeg så at gå ind og skulle gå i seng. Men heldigvis var vores rullegardiner rimelig tæt, ikke? Og så når rullede dem helt ned, sådan, som de ville se, sådan lige solen den skimte igen i kanterne, ikke? Ja. Det er sådan noget af det sværeste at omstille til at skulle sove, hvor solen den skinner. Ja, for søren. Og bor der nogen der? Ja, men det er jo ikke ret mange. Altså det område deroppe, det er jo så stort, at det er, jeg ved ikke hvor mange gange større end Danmark det er, men der bor jo ikke mere end 10-12.000 mennesker eller sådan noget i det store område der. Jeg tænker at bo sådan et sted med sol hele døgnet. Ja, men det har de jo så ikke uden i en 3 måneder. Nå, nej. Så der er jo et stykke tid om vinteren nu, og der ser de overhovedet ikke. Der ser de overhovedet ikke sådan. Der er det mørkt hele tiden. Ja. Det er også sådan, der er ikke sådan rigtig lyst. Altså. Er der mere kaffe på? Ja. Det er også en mærkelig fordeling, ikke? Ja. Skal du have mere? Hej, tak. Kan du ikke lige slå bruger ihjel? Jamen, jeg tænker, når nogen er herude, så er det jo lige meget. Det er mere, hvis man er derinde. Nej, det er rigtigt nok. Jamen, så kan du få nok at bestille jo. Min sviger, han sidder med en fluesmækker, han smækker dem alle sammen. Altså ben. Jeg har set her. Det er ikke om. Altså, lad det nu være. Ej! Der er et stykke tilbage. Jamen, det er der. Den arbejder han sgu så. Jeg tager det Skal du så tage det sidste stykke der? Det er madflue. Det er så sundt. kassen er blevet smidt væk. Vævser. Det er vævser. Så sad han med kniven og sådan noget. Så fik han lige ind med hans kniv, ikke? Og så master han, ikke? Og så han væk. Og så... Hvad siger du? Du ikke kommer godt hjem, hvis jeg var Det gør jeg da. De kan da ringe og fortælle mig. Ring. De kan ringe og fortælle mig. Har vi en telefon? Det er vi blevet. Har vi en telefon? Ja, den har jeg lige fået. Det er først, når jeg kommer hjem i Ja.